Sedimentation, det er sådan løse mineralkorn, der er kittet sammen. Og for at vise det, så har jeg taget sådan en lille terrarie her med. Og i det lille terrarie, der står det her på stranden, ikke? Så hvis det var et hav, så ville der måske være noget sand og noget eroderede bjergarter, der virvlede rundt, og så dryssede det ned på bunden af havet her. Og så kom der et nyt lag, måske et lag med mørkere sand. Kan du se det? Ja. Mørkere sand, ikke? Og så blev havet rystet det lige lidt sammen. Sådan. Se, nu skal vi jo have mere end de her mineralkorn. De skal kittes sammen. Og det kan fx være, at der var lidt vand her. Du kan se, jeg har sådan en fin vandkande her, ikke? Så hælder vi lidt vand i. Men det vand, det ligger jo så og fylder alle mellemrummene ud imellem sandkornene hernede. Og når vandet fordamper, og det gør det selvfølgelig med lidt varme her, så derfor har jeg taget lidt varme med, sådan en her. Den kender de fleste måske, så den går væk vandkanden, ikke? Og så kan man varme det, eller hvis det nu var solens varme eller sådan noget, så fordamper noget af vandet. Når vand fordamper, så efterlader det en lille smule meget fine partikler. Det kunne være kalkpartikler, der satte sig imellem sandkornene. Og når de gør det, så bliver sandet kittet sammen til en sandsten. Og nu har jeg jo lavet det sådan lidt med lyst og mørkt sand. Og herovre bagved, der har faktisk en Nexø sandsten stående. Og der kan man se, jamen der er forskellige lag, der er blevet lagt, noget af lysere og noget mere rødlig farve. De er blevet lagt i lag, og så er det blevet forstenet. Det er blevet sedimenteret. Først sandet er sedimenteret, så er det forstenet ved, at det er blevet kittet sammen. Og derfor har vi i dag en sandsten. Sandsten kan dannes rigtig hurtigt, og det kan dannes rigtig langsomt. De kan se forskellige ud. Her er der også noget, en sedimentær bjergart, som det hedder. Når det er dannet af sedimenter, så er det sedimentære bjergarter. Man kan se, hvordan lagene ligger her dyt ned. Sedimentære bjergarter, det er bjergarter, der er dannet af sedimenter. Og sedimenter, det er mineralkorn, der drætter ned på havets bund.